Sammen i dag er det septemberfarver, og jeg skal lægge lidt make-up, så ja. Det første, jeg starter med, det er min øjenskygge, og jeg tager så... Jeg tager den her farve, den turkisen, fordi den synes jeg passer godt til mit look i dag. Altså en neutral turkis. Så tager jeg min finger, fordi den pind, jeg har brugt til den, er gået i stykker. Så tager jeg bare lige lidt på mine fingre, sådan her. Og tager den sådan her. Jeg er ligeglad med, at der kommer noget på min øjne. Det er lige meget. Og man må også gerne holde lige. Og så oven på den, så lægger jeg så en øjencondition og en gør sådan her med. Jeg skal lige kigge på spejlet måske. Og det gør jeg så også med den anden. Jeg synes, det er kedeligt, at jeg går ind og kigger mig i spejlet. Det er bare ellers, så kan man få 2 forskellige øjne, og det er ikke så smart. Og ja, altså I kan se, første øje har jeg gjort sådan, hvor at, jeg har taget grøn øjenskygge her, og så har jeg taget noget heroppe i globallinjen. Og det samme har jeg gjort med det her øje, og det ser sådan her ud. Og jeg ser sådan her ud. Og ja. Det er sådan, at man skal også have lidt læbestift på, så det tager jeg lige. Jeg har sådan 2 hele af dem her, som jeg har puttet alt mit make-up i. Ja, I ved. Og så skal jeg have min sportstaske, som I ser. Her er der make-up. Fuck, sker der for min telefon hele tiden? Hold den røg mod skærmen lige nu. Tror jeg så ikke, den ville have svaret? Nej, det gjorde den ikke. Jeg kan bare se. Der starter jeg med at tage den her condition på, og det er en gloss, men det er som en læbestift, så ja. Den tager jeg på sådan her for at give lidt farve, og nu må jeg gerne lige farve de her streger op. Så gør jeg sådan her. Så er jeg sådan set bare nogle læber. Og jeg tager lige lidt lys ind på mig, så jeg rigtig kan se mig, mens jeg var klar. Sådan her. Og som sagt er det ikke det eneste. Og alle mine med her. Det var mit make-up look. Jeg håber, I kan lide det. Hej.